Fra Vor Frelsers Kirke er der jo en herlig udsigt over Amager. I 1860 var der en fotograf, der forvidede dette. Vi kan genkende ravelinen, samt skimte et par møller, og også Holmbladets limfabrik anes. På denne tid lå København stadig og gemte sig bag sine volde. Amager var så godt som ukendt land, altså bortset fra, at man hver dag kunne se gartnerne bringe kålen og andre grøntsager ind i byen via Knebels Bro. Skulle københavnerne endelig våge sig uden for voldene, skulle man først bevæge sig den lange vej over demarkationslinjen, det område, der var et øde, så militæret frit kunne skyde ud i forterrænger. Dette område strakte sig helt frem til Prags Boulevard. Linjen fulgte så Norgesgade og mod vest afgrænset af Amager Fælledvej. Og sådan tager det sig så ud i dag. Her har vi så porten ind til København. Dette er skildret ved denne akvarel af Eckersberg fra 1809. Vi ser også den såkaldte accisebod opført i 1718. Navnet accisebod er nu ikke helt korrekt. Bygningen blev nemlig opført som portnerbolig eller vagtbolig, mens den rigtige accisebod lå lidt længere ude, så den omtaler vi lidt senere. Vi springer lige 100 år frem. Billedet er det samme motiv, men nu som det fremtrådte i 1905. Vi kan genkende portnerboligen eller vagtboligen, og af skinnerne på vejen fremgår det, at der nu kørte sporvogn. Det sidste vender vi tilbage til. Og sådan tager det sig så ud i dag. I midten af 30'erne blev Torvegade udvidet, og accisebåden rullede 5 meter tilbage. Alt dette for trafikkens skyld. Går vi 100 meter frem, finder vi ravelinen. Bygningen var i sin tid en slags bomhus, hvor man kontrollerede, at man nu havde betalt sin accise ved tyften. I dag er ravelinen en meget populær restaurant, hvor man kan sidde ude og nyde udsigten i det fri. Man kan roligt sammenligne det med de små haver i Pile Allé. På hjørnet af Markmandsgade og det, der senere blev til Værmandsgade, lå Vendelyst, senere omdøbt til White Star. Bygningen blev opført i 1882 og omdannet til forlystelsesetablissement i 1891. Det var især kendt for sin lille scene, beliggende i den store have, og her var der ofte primitiv sceneoptræden. Stedet blev nedrevet i 1938. Vi skal ikke mange meter ud af Amager Landevej, det hed det nemlig på den tid, før vi på vestsiden møder Tylten, bygget i 1718 og blev benyttet som accisebod. De to akvareller, vi ser her, skyldes H.G.F. Holm, måske bedre kendt under navnet Fattigholm. Accisebodder fandtes ved alle byens indfaldsveje. Disse boder opkrævede acciseafgiften, som var en bytold på varer, der indførtes til byen, oprindeligt kun beregnet til at gælde øl og vin. Men dette blev hurtigt udvidet til at opfatte mange andre varer. Skatteminister har jo altid været meget fantasifulde. I vores dage hedder det som en bare moms. Hvad acciseafgiften angår, blev denne ført ophævet i 1850. Den næste bygning, nu på østsiden af Amager Landvej, er limfabrikken opført i 1778. I 1811 kom denne i den holmbladske families eje. Den hvide bygning, vi ser i midten, var beboelsen. Denne fik en ombygning i 1850. Denne tilførte en første sal samt et trappetårn. Det ses tydeligt her fra havesiden. Denne ændring ses stadig den dag i dag. Billedet her er taget i 1907. Og nu ser vi ind mod København. Holmbladets bolig ses tydeligt, og vejen, der fører til venstre, er som en starten på Amager Boulevard. Vi er nu næsten fremme ved Prags Boulevard og Norgesgade.
De sidste bygninger inden for demarkationslinjen var dels Café 7 samt værtshuset Bonne Esperance. Café 7 stammer helt tilbage fra 1788 og blev først nedrevet i 1920. Det havde privilegium til krohold, dog med det forbehold, at kroen ikke til fylleri eller tidsspilde måtte misbruges. Over for Café 7 lå bomhuset. Denne indretning var besluttet allerede i 1790, og indtægterne herfra skulle bruges til at finansiere forbedring og vedligeholdelsen af Amager Landevej. Amagergarderne kunne dog ikke rigtig blive fortrolige med denne indretning. Den første bomforpagter klagede højlydt over, at Hans Kahl ofte fik pryl i stedet for penge. Nej, det gik over gardernes forstand, at de nu skulle betale for at fragte deres grøntsager til byen. Først i 1915 blev det nedlagt, så Amagerbommens saga var dermed ude. Bonne Esperance lå ca. 50 meter fra Café 7. Det opstod i 1795 og blev drevet som kro og værtshus. Det fortsatte sin virksomhed frem til 1918, hvor det blev nedrevet. Tidsmæssigt er vi nu så langt, at vi kan se bebyggelsen vokse i baggrunden. I 1902 blev Sønderbro Teater opført. Teatret opnåede hurtigt stor popularitet. Det var et serveringsteater, og her blev opført gamle folkekomedier, vaudeviller og muntre komedier, alt uden at læfle for den dårlige smag. Teatret lå 25-50 meter ned af Hollænderdybet, og i dag ligger her et Netto-marked. Her optrådte blandt andet Holger Pedersen, populært kaldet Gissemand. Max Hansen var også tilknyttet, og samtidig var det her, at Ib Schønberg fik sin teaterdebut. Teatret eksisterede frem til 1931, for derefter at åbne igen som forlystelsesetablissement af Hollænderbyen. Mange vil sikkert endnu huske radiotransmissionerne med Kai Mortensens orkester. Her var det forhørt, at både Gustav Winkler samt Grete Søn fik deres debut. Hollænderbyen eksisterede helt frem til 1962, hvor det endelig lukkede. Nu følger nogle få billeder fra det meget tidlige Amager Landevej. På billedet her angives det, at vi er på hjørnet af Amager Brogade og Øresundsvej, og det er dateret 1875. Kunstneren er unavngivet. Nu er vi rykket lidt nærmere byen. Her ser vi frem mod Frankrigsgade, da vi lige til højre kan skimte spiret af Sundby Kirke, som var færdigopført i 1870, må billedet være lavet ikke længe efter kirkens fuldførelse. Her er vi så nået frem til hjørnet af Frankrigsgade. Den lange lave ejendom er et godt eksempel på Amager Landevejs tidlige bebyggelse. Dette fra en tid, hvor der ikke var tale om storbyforstad, men derimod om stille landsbyliv. Ejendommen stod frem til 1897, hvor opførelsen af Sundborg påbegyndte. Sundby Kirke blev opført 1869-70. Tidligere måtte alle kirkesøgende i Sundby søge til Tornby Kirke, og der var jo lang vej. Så nu var tiden inde til opførelse af en ny kirke. Holmblad var primus motor i dette. Øens udvikling lå han nemlig stærkt på scene. I 1872 åbnede Københavns Sporvejsselskab en linje med hestesporvogn fra Kongens Nytorv til Amagerport. I tilslutning hertil blev linjen forlænget med en hesteomnibus, som gik fra Amagerport til hjørnet af Kirkevej, i dag Englandsvej. Først i 1901 blev linjen elektrificeret og ført frem til Parmagade til den nyopførte remise. Vi skal helt frem til 20'erne, før den endelig blev forlænget til Sumpe Vesterplads. Så i 1880'erne begynder enkle, flere etagers bygninger at rejse sig på Amager Landevej. Her ser vi blandt andet apoteket. Det var øens første apotek, som stod færdigt i 1880. I dag fungerer det som lægehus. Vi skal også lige lægge mærke til hestesporvognen, og sådan tager det sig ud i dag. På billedet her ser vi helt frem til Fredens Mølle, skorstenen i baggrunden. Denne var beliggende på hjørnet af den senere Holmbladsgade. Bag det uskyldige navn Fredens Møller
gemte sig en produktion af svovlsyre og gødning med væsentlige ingredienser som brændte formalede ben, blandet med latrin fra natkuglerne ved Markmandsgade. Ikke overraskende gav lugten herfra et væld af klager fra de omkringboende. Produktionen ophørte dog først i 1904. Vi ser nu ned ad Kølersvej, som senere blev omdøbt til Håndbladsgade. Og her er det samtidig hjørnet til Amager Landevej. Den første egentlige bymæssige udvikling skete omkring Hallandsgade, Sverigesgade og Håndbladsgade, hvor grundene blev udstykket og langsomt bebygget i 1860-70'erne, blandet med småhuse på 1-2 etager, langt de fleste i dag bortsaneret. Dog kan man i Sverigesgade finde en lille rest. Her kan vi blandt andet se nogle af Håndbladets medarbejderboliger, samt rester af BRV-arbejdernes byggeforening. Resten af gaden er ellers byfornyet. Det var også her i Sverigesgade, at Herman Ebert, Amagers ukronede byggematador, startede en forretning, hvor han solgte kaffe. Det fik han stor succes med. Så stor, at han i 1886 blev i stand til at købe grunden på hjørnet af Amagerbrogade og Brigadevej. Så her opførte han en beboelsesbygning. Og her ser vi forretningen, som fik forrygende fremgang. Butikken her er uden sammenligning Amagerbrogades flotteste. Billederne her stammer fra 1905. Den er pyntet op i anledning af 25-års jubilæet, og samtidig fyldte Ebert 50 år. Han boede for øvrigt selv på første sal. Den dag i dag finder vi bygningen i bedste velgående. Forretningen er dog blevet til et banklokale. I 1906 købte Ebert grunden efter den nedrevne Fredens Mølle, som dækkede begge sider af hjørnet til Håndbladsgade. Og her opførte han de to store flotte bygninger, der danner starten af gaden. Ebers byggerier er for øvrigt ofte præget af god kvalitet. Her opstod noget af det bedste af datidens byggeri med 3, 4 og 5-værelses lejligheder. Lejligheder med badeværelse, vandskyllende, toilet og centralvarme, og dette var ikke almindeligt på den tid. Men det helt store byggeboom startede omkring 1895, og dette varede stort set frem til 1905. I denne årrække var gaden faktisk en stor byggeplads, og de fleste huse, der blev opført, er dem, vi ser endnu den dag i dag. Der er kun få, der er blevet erstattet med nybyggeri. I takt med byggeriet blomstrede forretningslivet hurtigt op. Amagerbrogade viste sig hurtigt at være en god forretningsgade, der tiltrak mange kunder. Vi har fundet en række billeder, som viser netop dette. Det blomstrende kundeunderlag tiltrak også de store forretninger fra centrum, hvoraf mange åbnede filialer herude. Karl Møllenbach, hvis hovedforretning lå i Købmagergade, åbnede således i Ebers nyopførte ejendom. På hjørnet af Torvværksgade åbnede i 1905 AC Illum sin filial. Og her følger sig lige et kig på datidens Amagerbrogade. I begyndelsen af 1970'erne var det så slut med sporvognene, som blev afløst af busserne. Bygningen her lå mellem Ebertsgade og Ølandsgade. Først i 1977 blev den afløst af Arbejdernes Landsbank. Vi skal da lige se nogle få glimt af de forretninger, der lå her. På hjørnet af samme bygning åbnede i 1905 Magasin du Nord en filial. På et tidspunkt flyttede de over på hjørnet af Jakob Holmsgade og slutlig til hjørnet af Ebertsgade, hvor de lå op til slutningen af 50'erne. Nævnes skal også Isenkram & Loriks forretning, som på et tidspunkt overtog hjørnet af Jakob Holmsgade. Og her ligner det en juleudstilling, vi ser. Omkring 1935 forsvandt så bazarbygningen St. Pauli, og i stedet opførtes betonbyggeriet Ølands Hus. Det må siges at være et noget fremmedartet element blandt den øvrige bebyggelse. Fra samme sted tager vi endnu et kig ned ad Amagerbrogade.
Det må være et postkort, hvor nogle har ville vise, hvor de boede. Og sådan ser det så ud i dag. Så springer vi lidt i kronologien og rykker hen til hjørnet af Lærdalsgade. Her blev i 1906 åbnet øens første biograf, nemlig Mary. Dengang døbt Sønderbros Biografteater, vist nok kun med 100 sæder. Indgangen lå her på hjørnet. Allerede i 1908 flyttede den hen til hjørnet af Tingvej. Bag indgangspartiet her ser vi selve biografsalen, nu med i alt 600 sæder. Og denne bygning afløste så den gamle biograf. Den sidste flytning fandt så sted i 1940, og det var såvel bare til den anden side af gaden. Og her ser vi selve indgangen, som lå ud mod Amagerbrogade. I dag er indgangspartiet blevet til Jensens Bøfhus. Og her ser vi forevisningssalen. Det var Amagers største med balkon og er med i alt 900 pladser. Så er vi nået frem til hjørnet af Frankrigsgade og Tingvej, hvor den skære Amagerbrogade. Nu er købmandsforretningen, som vi så tidligere, revet ned, og i 1898 blev Sundbro bygget her. Der har ligget adskillige forretninger på dette hjørne. Blandt andet husker jeg Kelets Stella Nova, hvor man kunne tegne abonnement, så ens børn kunne blive fotograferet hvert år. Det er selvfølgelig til en speciel pris. Fra Frankrigsgade tager vi lige et kig ned af Amagerbrogade. Regama havde også til huse i Sundborg. Regama, det var Amagers svar på Dalle Valle. Det var en stor billig butik, der handlede med alt fra stoppenåle til støvsuger og ellers alt muligt andet til en tangel, og den var meget populær. Så langt tilbage jeg husker, har der altid ligget Isengram-butik her. Jeg mener, at på et tidspunkt var det også under navnet Regama. Lige overfor Regama lå for øvrigt Sundby Musikhus, en meget velresulteret gramofonpladeforretning. En anden kendt forretning var Aladdin Radio. Den lå her i rigtig mange år. I dag er det blevet til en makkerdonner. Her lige nogle glimt af den tidlige bebyggelse. Meget er jo stadigvæk uændret, og det er vel kun biler og sporvogne, som antyder, hvilken årgang vi befinder os i. Lidt længere henne, på hjørnet af Tirolsgade, lå Jørgen Svarts store porcelænsbutik. Den havde jo ligget her i mere end 40 år. Og nu er vi fremme, hvor Amagerbrogade mødes med Englandsvej. Her kan vi se den tids bebyggelse, blandt andet huset med den drejede skorsten. Disse huse blev nedrevet i 1912, og straks derefter rejste denne kendte bygning sig. Nogle få hundrede meter fremme finder vi Amager Bio. Denne stod færdig i 1940, og som biograf var den i sving frem til 1986. Da den åbnede, var der indgang her fra gaden. Men byggeri har skjult dette. Men selve den store biografsal finder vi stadig bagved. Den eksisterer i dag som koncert- og kulturhus. Herude fra Middelgrundsvej finder vi Amager Bankens første hovedsæde. Banken startede sin virksomhed i 1903, men allerede i 1906 flyttede man sig ind i denne lille butik på Amagerbrogade. Og først i 1920 købte banken sit nuværende hovedsæde. Så må vi igen tilbage til Herbert Ebert. Allerede i 1894 købte han dette store areal, hvorefter han gik i gang med at anlægge Eberts Villaby. Mange de rystede på hovedet af denne vanvittige tanke, men Ebert han kendte reklamens magt og var klar over, at succesen afhang af, om han kunne få folk fra de mere velstillede klasser til at bosætte sig på Amager. Ved en aggressiv markedsføring og en maksimal udnyttelse af pressens bevågenhed lykkedes det over al forventning. I begyndelsen havde det knebet med salget, fordi folk ikke var varme på at flytte så langt uden for byen. Men Ebert han lokkede med held og farvetrykte prospekter samt en udbetaling på kun 1000 kroner. Området det skulle samtidig gøres attraktivt for eventuelle købere. Så tidligt opførte man dette springvand.
Det er for et Englandsvej, I ser i baggrunden. Springvandet har overlevet frem til vore dage. Ebert købte selv Christian den andens allé nummer 23. Han foretog en omfattende ombygning og døbte villaen Sankt Susi. Og her ser vi det fornemme indgangsparti, pyntet i anledning af Ebers sølvbryllup i 1906. Vi kan lige prøve at se, hvordan det tager sig ud i dag. Beplantningen, den har jo vokset kraftigt, men vi kan da stadigvæk lige se, hvordan det tager sig ud. Og her lige nogle få glimt af de ellers mange andre bygninger, der er. Og her ser vi indgangen til Sankt Elisabeths Hospital. Byggeriet det blev påbegyndt i 1904 og indviet i 1905. Hospitalet afhjalp en stor mangel i sundbyerne. Hovedindgangen, vi ser her, er et postkort fra 1906, og det er derfor også tilfælde med de øvrige billeder, der følger. Sønderbros apotek blev åbnet allerede i 1902 som det andet apotek på Amager. Det er i dag et af de mest moderne apoteker på øen og har døgnåbent. Disse to villaer blev begge opført i 1887. Begge blev nedrevet og i 1958 erstattet af denne ikke særlig smukke etageejendom, som jo ikke falder særlig godt sammen med den øvrige bebyggelse. De sidste billeder her viser den gamle remise, der lå ved Parmagade. Her kunne sporvognene vende og starte ind mod byen igen. I baggrunden ser vi det store anlæg, hvor vognene om natten fik udført nødvendig vedligeholdelse. Dette er i dag nedrevet og erstattet med denne store sportshal. Vi er nu tilbage ved Vor Frue Kirke, hvor vi startede. For i 1915 var der igen en fotograf, der vågede sig op i tårnet, fristet af motivet ud over øen. I 1909 ophævedes endelig bestemmelserne om demarkationslinjen. Havde militæret på det tidspunkt haft anelse om 1. verdenskrig, var frigivelsen dog næppe sket. Det meste af den nu frigivende jord var i tidens løb erhvervet af familien Holmblad. Dette drejede sig om et areal på mere end 33 tønder land, som med sin beliggenhed nær byen repræsenterede en betydelig værdi. Dette areal overgik i 1907 i selskabet Aktieselskabet Amagerbro. Tanken hermed var at sikre sig, at det blev kvalitetsbyggeri, der blev opført. Man ville undgå, at arealet blev fyldt med billige lejekaserner. Køberne af grundene måtte underskrive strække servitutter, som blev pålagt byggeriet. For eksempel måtte grunde 29 og 31 acceptere, at disse skulle indeholde et biografteater. Dette ser vi på lige om lidt. Men bestemmelserne førte til det gode byggeri. Byggeriet begyndte i 1912 og var stort set afsluttet i 1923. Her er vi ved Amagerbro station. Og herfra gik der tog til Dragør. Amagerbanen havde dog kun persontrafik i 38 år, og er kun en lille brik i det puslespil, der udgjorde og udgør Amagers trafiknet med rutebiler, sporvogne og busser. Disse markante bygninger dominerer jo stadig bybilledet den dag i dag. Her er vi ved svinget, og husrækken strækker sig helt op til Amager Boulevard. Og så har vi Store Møllevej her. Billedet her stammer fra 1923, og det er Markmannsgade, vi ser nedad. Så langt tilbage jeg husker, så har der på dette hjørne ligget forskellige restauranter, og ikke altid alkoholfrie som denne. I 1938 blev så Amagerbro station revet ned. Dette for at give plads til opførelsen af Panelhuset. På den tid gik det for at være Europas længste bygning. Se her, hvor elegant bygningen slynger sig ned mod Værmlandsgade. Vores vej, den fører os nu videre mod Amagerbanken.
Når man kører af Amager Boulevard, så fanges øjet af denne dominerende bygning lige før man drejer ind på Amagerbrogade. Den stod færdig i 1923, og samme år åbnede biografen, som var i fuld sving frem til 1971, hvorefter den blev afløst af forskellige supermarkeder. Går man ind i gården, finder man stadig ved biografsalen. Og sådan så her ud i 1929. Café Syven blev nedrevet i 1920 for at give plads for dette bygningsværk. Allerede i 1918 var denne skæbne overgået Bonne Espérance, for at denne bygning kunne rejse sig. Og nu vender vi tilbage til Christmas Møllers Plads. Den plads, som vi i dag kender, tog først sin form med nedrivningen af forlystelsesstedet White Star i 1938. Det lå nemlig og spærrede for anlægget af Værmlandsgade. Og her er anlægget af denne så i gang. Og sådan så den ud i 1943. Pladsen har hele tiden undergået forandringer, og sådan ser den ud i dag. Og så er vi tilbage ved udgangspunktet for vores odyssé, og vi håber, at I har fundet rejsen tilfredsstillende.